vi bruger gården mere, end vi gjorde før. Flere forskellige mennesker i ejendommen kommer ned og sætter sig, og børn sidder i sandkassen og cykler. Det her med, at den er rund, og man sådan kan komme hele vejen rundt og lave forskellige cirkler, det giver mulighed for, at de kan lege med at køre rundt på løbecykler og så videre rundt på asfalten. Sådan der. Det vil sige, okay. Fedt. Jamen, så vil jeg bare sige sådan, ja, tillykke med gården. Og, skål. I den her ende af gården har vi etableret et højbed med en lærketræsbænk, som går hele vejen rundt om bedet. Hernede i den her ende, der er den i siddebredde, mens over i den anden ende, der har man en længere bredde til benene, så man kan ligge ligesom i en solstol. Før vi fik lavet en ny gård, der var der en grøn firkant midt i gården, og så var der sådan en grøn sandkasse. Den gjorde egentlig, at man ikke kunne komme igennem gården. Vi har haft ansvar for at få projektet fra den spæde start hele vejen igennem beboerinddragelsen til det færdige projekt her. Og undervejs har vi styret de forskellige entreprenører, både tømrere og anlægsgartnere, gartnere og elektrikere. Hvis man har lyst til at anlægge en ny gård, så vil jeg i hvert fald anbefale, at man går i gang i ret god tid. Vi havde for eksempel fat i 2-3 anlægsgartnerfirmaer, før vi kom i kontakt med Mathias og Kåre, og det er jo vildt vigtigt at finde de rigtige samarbejdspartnere. I den her ende af gården, der har vi etableret parkeringsplads til 10 cykler. Så har vi lavet en træbænk med espalier, som med tiden vil blive beklædt med flotte klematisblomster. Skal vi gå ned i gården? Op!